Velkommen til Vibekes 5 minutter om ADHD og autisme. Jeg vil i dag dele med jer den allervigtigste lektie, jeg som mor nogensinde har lært af mine børn. Jeg har 3 børn, og 2 af dem har både ADHD og autisme, og jeg har fået lov at fortælle det her. Da vores den ældste, han var meget lille, der gik i børnehave, der vidste vi ikke hverken, at noget hed ADHD eller noget hed autisme. Vi vidste bare, at vi havde en barn, som oversansede. Berøring gjorde, altså det forskrækkede ham ligesom, i stedet for at han sagde, æh, klæ mig på ryggen, så au, au, hvorfor gør du det? Han var en god legekammerat, hvis han havde en med hjemme, de måtte låne hans ting og sådan nogle ting, men hvis der var 2, så kunne han slet ikke håndtere det. Og livet i børnehaven var bare hårdt arbejde, med masser af konflikter, og livet var bare rigtig hårdt for ham. Da han fik en lillebror, der er 2 år imellem de 2, der var han helt ærlig ved at tage livet af sin lillebror flere gange. Ikke fordi han ikke ville have en lillebror. Han elskede sin lillebror, som han nu kunne med sine 4 år. Men han kunne ikke have lyden. Han kunne simpelthen ikke håndtere lyden af sin lillebror, så han holdt en pude over hovedet på ham og gjorde mange ting, som han selvfølgelig er ked af, at han har gjort i dag. Men som dengang gjorde han det bare i afmagt. Han kunne simpelthen ikke rumme den der skrigende lillebror, og den der lillebror skreg ret meget. Så det var et massivt pres på lydniveauet i hjemmet. Og jeg blev enormt stresset som mor. For jeg kunne ikke gå fra dem, og vi kunne ikke have dem passet ude. Altså, det var et kæmpe ansvar, og jeg var så træt. Jeg var også meget sur. Jeg skældte meget mere ud, end en 4-årig har brug for. Og selvom det var berettiget, man er jo nødt til at gribe ind, når ens ene barn er ved at kvæle ens andet barn. Man er nødt til at gribe ind. Man er nødt til, at en fysisk skilte mad, så jeg havde jo også fat i ham, og jeg havde det så dårligt over den mor, jeg var. At jeg tog mit barn fysisk og flyttede det, mens jeg var sur, lød sur og så sur ud, og ikke havde lyst til at snakke med ham bagefter. Altså, fordi jeg var så presset og så stresset. Det er ikke noget, en mor er stolt af at fortælle, men nu vil jeg alligevel dele det, og jeg tror, der sidder flere mødre som mig derude. Det jeg observerede, det var, at min søn overhovedet ikke reagerede. Og jeg tænkte, jamen det er jo nok, fordi han er lidt speciel, så det går nok ikke ind på ham. Hvis jeg så rigtig sur ud og havde flyttet ham fysisk fra det ene sted til det andet sted og sådan nogle ting, og jeg tænkte, det burde han forstå, at nu var jeg meget vred. Så ligesom han ikke rigtig reagerede på det. Men det gjorde jeg. Jeg havde det virkelig dårligt med mig selv. Og en dag i bilen på vej i børnehaven, så sagde jeg til ham, Sønneke. Ej, jeg sagde jo så hans navn. Jeg sagde, det må du simpelthen undskylde. Jeg har ikke været en god mor her til morgen. Jeg har råbt, og jeg har trampet rundt i gulvet. Jeg sagde, du skulle blive på dit værelse, og jeg har simpelthen ikke været en god mor, det må du undskylde. Der begyndte han at græde. Der gik der hul på et eller andet indeni. Og det lærte mig bare virkelig, og jeg lyver ikke, når jeg siger, det er mit livs vigtigste lektie som mor. Det er at sige undskyld. Og det gælder nok også som far. Fordi med de børn, vi har, så kommer vi ud i afmagt. Vi kommer ud i nogle situationer, hvor vi bare ikke kan på den. Vi har måske ikke sovet, og vi er måske vildt bekymret, og skolen hjælper os heller ikke, og kommunen forstår os heller ikke. Og life sucks. Og vi kommer til at sige og gøre nogle ting i vores afmagt, som fortæller vores barn, at det er forkert, at det ikke er okay, at det har skuffet mig, eller hvad for nogle ord, vi nu kan komme til at bruge, eller hvad vi nu kan komme til at signalere med vores kropssprog. Jeg forstår dig ikke, og hvorfor kan du ikke bare? Du, altså, din bror kan, så kan du vel også. Ikke? Opfører du dig som en 2-årig eller hvad, selvom du er 10? Vi nedgør vores børn ikke, fordi vi vil, men fordi vi ikke forstår dem, og fordi vi ikke kan rumme det. Vi måske ikke rumme os selv. Og jeg vil bare sige, det allervigtigste, vi kan gøre, det er at sige undskyld. Og man kan godt sige undskyld, selvom at ens vrede måske er berettiget. For det var okay at være vred, når ens barn er ved at slå ens andet barn ihjel. Er det okay at være vred? Men det, at jeg gik hen og sagde undskyld, det har bare åbnet op for en rigtig god dialog i vores familie, hvor man kan sige undskyld. Og hvor børnene nu også gør det, når de er kommet ud i en eller anden afmagtssituation, og det gør de jo, så kan de også komme og sige undskyld. Og så kan vi give hinanden en kram eller et slag på skulderen, eller hvad det nu er, og så kan vi være gode venner igen. Og jeg ved godt, at der er forældre derude, som ikke forstår deres børn. Og jeg ved, at jeres børn ved, at de ikke forstår dem. Og jeg ved, at I har brug for at mødes. Og en undskyldning, det kan være starten. Og man må godt sige, undskyld, jeg forstår det simpelthen ikke, og jeg vil så gerne. Men undskyld, at jeg ikke er den far, /mor, som du godt kunne bruge, som du kunne ønske dig.
Hjælp mig med at blive den mor eller den far. Ordet undskyld betyder så meget, og det er mit livs vigtigste lektie som mor. Og hvis jeg kan give det videre til nogen, så er det bare fantastisk. Det var mine 5 minutter for i dag.